Yay! Jeg kan godt lide, du siger til mig, Ulla Tingle, tredje gang, det var for sjov, ikke? Paprika. Ja. Nu skal vi spille af din app. Nej, kan simpelthen ud på, at jeg viser dig to apps. Den ene har vi fundet på. Den anden findes ude i App Store-virkeligheden, ikke? Okay. Hvilken app bruger du egentlig mest på din telefon? Instagram. På Facebook. Find vej. Ja. Parkering. Og det er det. Du har ikke en eller anden finurlig en, du har sagt... Nej, jeg spiller ikke, for jeg har spillet Russell så meget, så jeg har fået kronisk slidgigt i den. Og det er ikke løgn. Så meget Russell spillede. Jamen, det var sådan, så folk de ringede til mig og sagde, du må holde op nu. Altså. Og hvad er det for et spil, Russell? Det er, hvor mange ord du kan få inden for 2 minutter, når du gør sådan her. Og det var i virkeligheden ikke, at gøre sådan. Det var at holde telefonen helt... Det var sådan helt kraftigt. Altså, jeg holdt den så hårdt. Ej, hvor sindssygt. Altså, jeg er helt aggressivt, fordi jeg er konkurrencemenneske, og jeg kan ingenting, så de få ting, jeg kan... Det er sådan, ja. Nej, så skulle du have sådan en mormorskin på, jo, på en eller anden måde. Sådan en... Ja, jeg skulle så holde op. Så jeg, og så prøvede jeg kort med Candy Crush, og det går ikke. Nej, det altså, går simpelthen ikke. Det er simpelthen for hverandre andet. Ja. Og jeg har ikke noget stop. Modtaget. Det kan være, at vi giver dig en ny app, Craving, nu. Ja, det skal jeg jo ikke kunne afvise. Det kan sagtens være. Vi spiller 2 runder, og her kommer den første app. Spørgsmålet er, om det er en app, Paprikasten. Den hedder Vending Machine, eller Vending Machine, om du vil. Enkelt V. Tak skal du have. Lektor Blommepup, mand. Der står følgende, eller måske står der ikke følgende, i beskrivelsen i App Store. Dette er en læringsapp, hvor brugeren kan få erfaring med at købe sodavand i en sodavandsautomat. Put pengene i automaten, tryk på knappen. Tada! Du har købt din egen sodavand. Og lige meget, hvor mange du køber, så bliver din mor og far ikke sure. Køb alle de sodavand, du har lyst til. Altså, man får dem ikke rigtigt. Det er jo en app. Det er en skæg leg. Ja, det er en skæg leg. Okay. Jeg tror, det der ligger i kategorien, ligesom Flipping Burger. Ja, og ja, okay. Der, ikke? Jeg kender ikke de der. Altså, jamen, jeg er jo gammel. Spørgsmålet om det er en app, eller om det her det er en app. Ja. Office Chair. I App Store står der muligvis, ergonomi er vigtigt. Gennem leg kan du lære at indstille din kontorstol fuldstændig korrekt. Kontorstolen har et væld af muligheder, blandt andet kan du indstille stolens højde, ryglænet og sædets vinkel og fasthed. Indtast din egen højde og vægt og lær at indstille stolen fuldstændig ergonomisk korrekt. Spil arcade mode. Hvor du på tid konkurrerer mod dine venner om at indstille stolen hurtigst muligt. Du kan også designe din egen kontorstol og tilkøbe hæve-sænke-skrivebord. Her er de 2 apps. Skal jeg sige det nu? Ja, så skal du sige, hvilken du tror, der er en. Den rigtige er Vending Machine. Hvorfor? Fordi den, ikke, altså den anden, den er stand-up sjov. Den er sådan lavet af en redaktion. Jeg savler, jeg siger det sådan. Nej, det er helt perfekt. Det er lavet af en, og de sidder, hvad fanden skal jeg finde på? Nå, noget med en stol, de sidder på den stol. Det er jo sådan, jeg resonerer. Altså, hvis nu jeg tager fejl, er jeg jo så en spade for hele Danmarks befolkning, fordi hele Danmarks befolkning ser den anden hul. Præcis, lige præcis. Men jeg synes, den er... Og der, det der med arcade mode, det er nogle nørder, der sidder og laver det her, som ved, at det er et ord, som lyder på... Det, jeg synes, der er genialt, det er, at man kan tilkøbe hæve-sænke-skrivebord. Det kan jeg godt lide. I så fald er appen, den findes. Ja, jeg tror altså på Vending Machine, selvom den er fuldstændig latterlig også. Lad os se, hvilken af dem, der er en app. Det er lige præcis Vending Machine. Var det tageligt? Nej! Altså, det kan da godt være, at Miki Vindsløv, som har lavet segmentet her, det er lige meget. Ja. Prøv at høre. Her er Vending Machine. Og det, du så skal nu bare begynde, det er, at du har nogle penge hernede. Så skal du simpelthen lære at trække alle de solvand, du har lyst til. Ja, det tager jeg. Men du skal lige have med, for de koster 1,30 eller 1,30. Hvad vil du have? Jeg vil godt have Coca-Cola. Så skal du have flere penge i. Den koster 130. Okay, nu er der jo et mig uge. Jeg er skuespiller, jeg er med alle penge. Så du køber 2. Du køber 3. Og så vil du gerne drikke den. Jeg hader de plastikflasker. Ja, men du kan heller ikke købe noget for 1,20. Nej, det kan du ikke. Nej, det tror jeg ikke. Nej, hvad så? Nej, så trykker du bare dernede på flaskerne. Eller dem der. Og prøv at lægge mærke til, hvordan de virkelig har frikøbt rettighederne Koala-cola. Til at kalde Coca-Cola. Prøv at se. Koala-cola, og så har du simpelthen gjort det, og som de rigtig nok and siger... And that's fucking it. Undskyld, that's it. Det er dem. Det fede er, at vi har haft råd til at... Eller vi ikke har haft råd til at købe den. Så hvis du lige bemærker alle annoncerne heroppe, så ligger det... Koster den der noget? Det er ikke en fri? Og det er en gratis app. Det håber jeg satan. Ja, det...
Du skal lige have penge tilbage. Du har 21 bitcoins, eller hvad det er, den afregner i. Så de tryk der. Sådan. Så har du penge igen. Det var simpelthen vendingmaskine. Det må være for små børn. Det må være for 2-3 år. Det tror jeg da også, det er. Det er jo Mikkel, der laver det her. Eller er, er der nogen af jer, der bruger den? Kunne jeg ikke få dig til at trække en panda? Altså ikke en Fanta, men en panda? Fordi der, du har ikke flere penge bare der. Sådan, så har du fået dig en panda. Det er ikke en Fanta. Det er, prøv at se, det er ikke en Fanta, når den lige kommer om på et sprog, der ikke findes. Så se der. Der står der vist panda. Det er japansk, det der. Ja. Det må være japansk. Det er ikke en dum app, vel? Nej, men er det japaneren, der har lavet den? Det tror jeg. Det er vanvittigt. Men det var en app. Ja. Og det var fuldstændig korrekt. Skige papagenhold. Nå. Her kommer den næste app. Spørgsmålet om det her, det er en app, eller om det ikke er en app. Kissing test. Kissing test. Øv din kys på denne fantastiske app til piger og drenge. Det er meget simpelt. Bare kys læberne på skærmen, og så vil måleren vise resultatet i form af lidenskab, romantik og erfaring. Nu kan du finde ud af, om du kysser som en filmstjerne eller en frø. Brug kissing test til at gøre indtryk på din kæreste eller date, eller hvis du ønsker at bryde isen med den pige eller dreng, du kan lide. Få den højeste score og del resultatet på Facebook eller Twitter. Da du spillede det der Raider, hvad var det hed? Honestly, det der kunne jeg finde på at prøve. Altså, det er alligevel for en, jeg er for så narcissistisk, at jeg tænker, ah, det kunne man godt lige, jeg vil godt lige høre, hvor fed jeg var til at kysse. Vi må håbe, det er en app så, fordi ja. Den er op imod den her, der hedder iQuote. Om den står der i App Store. iQuote er den eneste app i verden, som kan hjælpe dig med at identificere filmen, kun ved hjælp af lyd. Sig en replik eller afspil lydbilledet for filmen, og iQuote vil straks finde filmtitlen frem til dig. iQuote føles som ren magi, skrev Soundvenue. Opdag... Der kommer han op igen. Da han afslører sig selv. Opdag nye film, og del glæden ved opdagelse med dine iQuote-venner, og lav afstemning om, hvem der ser filmreplikker bedst. Lav filmlister eller iQuote foreslå nye film, du skal se. iQuote er appen, du ikke kan leve uden. Nej, den her er svær. Ja. Det er med en fed app, den der. Også fordi, at det skal lige siges, at Mickey, der har lavet alt det her på redaktionen, ja. Han er altså lige blevet færdig på manuskriptforfatterlinjen, ikke? Ja, han var lidt meget, han havde meget trang til udtryksiver før i den forrige, synes jeg. Ja, der havde han givet lidt for meget gas. Men nu har han alligevel taget rumpetten på under muligvis. Ja, det, fordi det der, det er jo nørde-appen, og jeg er nørde. Jeg har ikke hørt om den, men min lillebror vil helt sikkert have den, hvis det var, han er overnørden. Og spørgsmålet er, om det er iQuote eller kissing. Hvordan kan man måle et kys sådan der? Hvordan kan man, altså, hvis man tager tunge på, eller... Altså, hvordan kan man... Vi kan jo se ad, hvilken en af den er. Nå, men jeg skal jo sige det, ikke? Jeg skal jo se, om jeg kan vinde. Åh, hvor er det irriterende. Jeg tager iQuote, fordi det er den, der kan jeg godt lide, selvom at den er skrevet lidt af en manuskriptforfatter. Lad os se, hvad der er en app. Ja. Det er kissing test. Og nu får du... Tæerne. ...chancen for at prøve den, Barbara. Ja. Fordi at, jeg ved ikke, om vi lige... Altså, her er den simpelthen. Og så skal du bare sætte læberne op mod der. Og så vil den nu fortælle dig, hvad der så sker. Kiss, du er en svag mand på 30. Roma, du ligger på 79%. Så vil I prøve igen for at sige, at du laver et tandekys? Jo, prøv at lave et tandekys. Du er altså meget godt med. Okay. Og jeg er jævn kedelig kys. Nå, det kom slet ikke på. Nej, det vil den slet ikke. Det vil den slet ikke. Kiss the lips. Så tænker den. Den genererer nu en form for svar. Den er svær. Og så vil den skrive, åh, ja, okay. Non-romantic, 1%. Man kan styre det. Må jeg prøve? Ja. Du har ikke forkølelsesøje øjeblikket? Jeg er så lidt hiv tilbage. Det har du det? Ja, Michael, så prøver jeg. Anders. Så, ja. 84, 74 og 75. Og det er en her løg. Du slikker for meget. Der er for meget spyt med. Der er heller ikke noget værre end sådan en snær, hvor spyttet bliver nået at blive koldt, fordi vedkommende... Det er ikke, fordi jeg har prøvet det, men... Det skal jeg igen, så spyttet bliver koldt. Det var vildt, at det ikke var iQuote. Det kunne altså være en fed... Vil du prøve igen? Eller skal nej, jeg fik jo høj score først. Ja, okay, så du synes ikke, du har en grund til det. Jamen, det blev sgu ikke til nogen kop, faktisk. Det var, hvad jeg fik af kærtegn det sidste halve år. Ja, det var at kysse en helt besudlet skærm. Det var, at det er en app.